Højre ben, der trykker til. Remo op i en kasse, og så stjæler vi det hele til allersidst og får at se de her billeder. Det er så vildt, at han har bolden op med folk meget. Mando, godt løb. Den energiske midtbanespiller, her ligger Patrick Mortensen! Og så er forbandelsen brudt. Det ligner tabellen, jeg kan også med al ønskelig tydelighed om. AGF efter 7 kampe med 22 scoringer. Oha! Det der mål, det var da helt ekvilibristisk.